Hej alle sammen, det er Edith. Jeg vil bare sige, at det har egentlig været en god dag. Jeg har sådan nogle støvler på, som beskytter mine fødder mod slag og stød, og ja, fordi jeg har de her nervesmerter. Jeg har snakket med min læge i dag, og hun sagde, at det var en dum idé, jeg havde støvler på, fordi at min ankelled kunne blive stive. Jeg sagde til hende, det var absolut intet problem, fordi at der var ikke noget vej med det. Hun sagde, at jeg skulle snakke med en fysioterapeut om at få nogle øvelser, og jeg prøvede virkelig på at fortælle hende, at der var ingen, der behov for det. Nogle gange det var så svært at trække igennem til at blive hørt for ens behov og ønsker. Men jeg har lige haft et anfald, hvor jeg ikke har støvlerne på, og det er sådan nødvendigt. Så er det lige meget, hvad den læge siger. For jeg har virkelig ondt endnu. Jeg venter egentlig bare på, at mit smertestillende det virker, sådan jeg kan falde i søvn. Jeg vil bare sige godnat til alle sammen. Jeg håber, I sover godt. Og der i morgen også bliver en god dag. Hej hej.